Vi har noget Serginho Dest, nummereret til 50. Der kommer autografen. Det gjorde det simpelthen. Tillman til Bayern München. Det var jo en base, så den overraskede mig lige. Og Lionel Messi. Det er Konrad. Ja. Nummereret til 250. Vi har en He Jianhuan, Future Stars. Og en Karim Adeyemi. I Refractor. En Golazo. Timo Werner. Vi har Yoga Bonito. Alfonso Davis. Og Doku. Ja, ny City Winger. Ja. Også fed at åbne som rookie. Er det til 250 igen så? Eller det er en anden purple, det her? Vi har Den ser anderledes ud. Vinicius Junior. Den er ikke nummereret. Den er simpelthen ikke nummereret. Det er en purple carbon fiber refractor. Vi har En Golazo Neymar. Oj! Ung Mbappé. 199. Future Stars, Joao Felix. Konrad. Det er Konrad.